Igen i år er festugens spejltelt placeret i Tivoli Friheden, hvor restaurantterrassen leverer maden. Spejlteltet er en af festugens meget populære traditioner. Vi talte med Henrik Mortensen om årets program. Igen i år har vi fornøjelsen af at have spejlteltet her i Tivoli Friheden under Aarhus Festuge, og der kommer til at ske en masse herude, og der bliver en perlerække af kunstnere både om dagen og om aftenen. Vores helt store tillidsstøbe, det er jo vores internationale natcabaret, hvor vi har været ude at rejse og finde de bedste og de største kunstnere inden for forskellige genrer. Blandt andet har vi været så heldige at finde Scott and Merle, som er de første tryllekunstnere, komiske tryllekunstnere nogensinde, der har vundet verdensmesterskabet i trylleri. Det bliver en sand fornøjelse at se, hvordan det hele går galt, når damen bliver sat over og alt muligt mellem himmel og jord sker. Vi har også fået en dansk kunstner med, det er Kenny Queen, lommetyvenes konge, så man skal passe på, for det øjeblik, man træder ind i spejlteltet, uret, tegnebogen, forsvinder måske, inden man har set sig om. Derudover har vi en lang række perlerækker af andre komiske kunstnere, og vi har både nogen, der har vundet pri Le Frère Tacan, som både har fået priser ved Cirkusfestivalen i Monaco og i Paris. De optræder også med to mime-komiske numre, som også er bare superb. Og derudover har vi også, Folm og jeg, fundet nogle komikere ved Blackpool-festivalen, som også er fremragende. Og selvfølgelig, i enhver natcabaret, hører der også skønne kvinder til. Og vi har nogen, der både svæver hen over hovedet på folk inde i, og vi har nogen, der har været fantastisk trapeznummer. Vi har også i den helt nye stil inden fra varietéverdenen, det her burleske-stilen. Det vil jeg ikke afsløre, det skal man se, når man kommer her. Der skal også være noget, man bliver overrasket over. Det helt specielle ved spejlteltets koncept, det er faktisk det serveringsteater. Man ankommer inden forestillingen og sætter sig ned ved bordene, og der får man så mulighed for at indtage en 4-retters menu, som er inkluderet i billetprisen. Og når menuen, de 4 retter, ligesom er indtaget, jamen så glider det lige så langsomt over i det her magiske øjeblik, hvor så forestillingen begynder. Jeg skal fortælle lidt om, hvad man kan nyde af bespisningen inde i teltet, inden showet. Man starter med en lille sådan appetizer, der består af en ølpølse, artiskokke og oliven, når man ankommer. Og så kan man sidde og nippe lidt i det. Og så glider vi over i forretten, som består af store rejer med krydderurtesalat og så sådan en safran mayonnaise. Hovedretten, det er kalvefilet med røget kartoffelpuré og dertil trøffelsauce. Og så skal der være noget til den søde tand. Det er nemlig desserten. Det er lakrids panna cotta med rabarbergelé og mørk chokolade. Det hele, jamen, det kan selvfølgelig nydes med vine i forskellige prisklasser, men faktisk som noget nyt i år, så har vi samarbejdet med Festugen og ikke mindst Carlsberg besluttet også at lave en ølmenu, og den er der mulighed for at købe. Og så er der øl ad libitum af Carlsbergs, altså Carls special øl til 2,49 per næse. Udover de natlige seancer i spejltillet, så foregår der også en del aktivitet i dagstimerne. Og til alle de aktiviteter, bridge, bakkesanger og inderne, Kjeld og Dirk og hvad man ellers kan opleve, der sørger restaurantterrassen selvfølgelig for til enhver tid, der er noget til ganen og også lidt til maven. Så der vil enten være højt belagt smørbrød til nogle arrangementerne, eller også så vil der være kaffe lavkage. Og om altid, jamen så vil vi rende rundt og sørge for, at I har de bedst mulige faciliteter til at nyde en sublim aften eller en rigtig, rigtig god formiddag. Så vi kører natcabaret hver eneste dag i hele festugen igennem, og vi starter allerede her med forpremiere torsdag den 30. august og kører til og med søndag den 9. september, hvor vi slutter af med at have en eftermiddagsforestilling, så familierne også har mulighed for at komme ind og se forestillingen. Og vi har en ekstra forestilling lørdag den 8. september, også om eftermiddagen, så der er mulighed for, at alle har mulighed for at komme ud og se den her fantastiske natcabaret. Derudover så har vi jo også en masse, der foregår om dagen. Vi har vores berømte bridge-turnering her i spejlteltet. Vi har Bakkens syngepiger 2 dage i år. Den ene dag er allerede totalt udsolgt, og der er stadig nogle billetter tilbage til nummer 2 dage. Vi har også et fremragende foredrag af Jesper Gårdskær, som holder foredrag ud for hans nye bog om Kjeld og Dirk. Vi er stadigvæk i komikken, hvor der både bliver vist klip, og han fortæller levende om, hvad det hedder, Kjeld og Dirk. Så det bliver også rigtig spændende. Og derudover har vi også fundet nogle gamle kendinge frem. Holidays singers hedder de. 3 gamle herrer, hvor gennemsnitsalderen tror jeg, den er oppe på en 77 eller 78.
De var tog rundt på landevejene i 50'erne og 60'erne. Dem har vi fået støvet af, og de er friske, og de spiller også her en eftermiddag. Så der er virkelig noget at komme for her hele festugen igennem. Og så jeg kan kun sige god fornøjelse herude i spejlteltet i festugen.